Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Deathrun igen, fordi jeg er blevet helt tosset med dem. Og det var sådan, at i går der snakkede jeg om, der lavede jeg også en Deathrun video, fordi igen, dem laver jeg så mange af, jeg synes de er helt vildt sjove. Der snakkede jeg om, at jeg har fundet et map med 150 levels. Og det vil jeg spille nu. Ham den samme, der har lavet det der med 100 levels, tror jeg det var. Men det fik jeg ikke optaget, dengang jeg spillede det, fordi han, forsk. Nu kan man trykke rekord. Men nu prøver vi det her i stedet for. Der er 150 levels, og nu har jeg jo så spillet mappet, når jeg altså, sidder og recorder det her. Og det er faktisk et meget godt map. Det er en af de bedre af de der lange Deathruns. Så ved I det. Inden vi går i gang med den her video, så skal jeg da lige sige koden køn ind i iTunes-shoppen, som altid. Der er stadig en del, der supporter mig, og det er jeg utrolig, utrolig glad for. Hvis I har lyst til at supporte mig, så gerne brug min kode, men også bare abonner og like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Jeg rævner snart 10.000 subscribers, og det er godt nok stort. Det var mit mål for hele 2019, og nu er vi i april, maj snart, og jeg har snart nået det. Så det er vanvittigt. Og hvad jeg skal lave, det skal jeg nok finde ud af. Jeg tror, det er noget room tour eller en art, men jeg skal lige få fat i et kamera. Jeg har ikke noget selv, så jeg må prøve at låne et eller et eller andet. Jeg skal nok finde ud af noget. Så det kommer nok ikke præcis når jeg er under 100, eller 100.000, siger jeg nu. 10.000, men det skal nok komme. Så ved I det. Men lad os komme til videoen. 150 levels. Jeg tror, det er den samme, der har lavet det der 100 Deathrun map. Så om, jeg har spillet, men jeg glemte at optage, fordi jeg er en bot. Og glemmer at trykke rekord, det er lidt uheldigt. Så nu prøver vi det her i stedet for. Så må vi se, hvad det der larmer sådan. Det larmer stadig, jeg ved ikke, hvorfor det gør det. Men ikke bare, jo okay, men man behøver ikke lande på de der. Okay, kæmpe git. Nå, det er jo fint nok. Jeg kan godt lide at snyde lidt. Ah, for helvede, jeg er dårlig. Ja, 150 level, så hvis jeg får under 150 døde, så er det jo under 1 død per gennemsnit, så det vil være fint med mig. Nu må vi se. Badum. Out of this. Nå, der er også en her, okay. Og så sådan der. Ja. Okay. Oh shit. Kan man godt med dem her på? Det kan man godt. Okay. Oh shit. Oh shit, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg lavede til sidst. Okay. Nå, så er det Hobrox. Okay. Oh shit, det føltes mærkeligt. What? Var det sådan, de fungerede, dengang de var der? Det er jo lang tid siden, de har været der, så jeg kan ikke huske det. Men det føles mærkeligt. Okay, og så... Man får sådan en lille... Man bliver ligesom skubbet. Ej, det føles mærkeligt. Man kan ikke rigtig ændre sig i luften. Nej! Ja, okay, det var et dårligt forsøg. Oh shit. Ja, okay. Og så... Nej, hvorfor gør den det der igen? Mange forsøg nu, så det er okay. Ja, og ordentligt op den her gang. Nej, hvorfor gør den det der? Ram den første nu. Ja. Og så... Ja, den er også op på. Det var den, jeg hoppede op på før, og så er det. Hvorfor gør den det der? Okay, det var sådan, jeg gjorde. Åbenbart. Og der. Og her. Åh, oh, shit. Okay, det er for langt. Pff. 13 døde allerede. Det er med 150, det kan godt være, at jeg lige skal skyde hvide piler for det, for det tror jeg ikke, skal. Det føles sgu mærkeligt at hoppe med dem her, det må jeg da erkende. Okay, og så lige op. Ja, okay. Og her. Ja. Her. Nej. Nej, jeg hopper alt for langt hver gang. Kigger vi på den her gang. Ja. Og kigger på den der også. Ja. Og... Ja, perfekt. Okay, launchpad. Okay, yes. Og noget dropper, der skal man vel hoppe ud fra. Nej, fuck, Det var jeg ikke lige klar over, at jeg stadig havde den der. Den tæller ikke. Det var minus en død. Den tæller ikke. Nej, bare rolig godt. Det var lidt dumt. Okay, den her, den B-hopper jeg. Altså. Sådan her, den er masse dårlig til. Nej. Og... Sådan der, okay. Og er der en bouncer her så? Ja. Okay, og den fortsætter simpelthen. Okay.
Vent, var det et eller to levels? Det var et level. Okay. Skal man herop? Nej, skal man ikke? What? Var det? Hvordan hvorfor troede jeg skulle i den der side? Oh shit. Okay. Og så er der is, hvor man skal undvige dem her. Går jeg ud for? Ja, det skulle man. Det var bare lige en tester. Og stille og roligt. Whee! Og noget med speed. Det er... What? What? Stopper den bare? Okay. Man skal simpelthen... Okay. Røst. Hvad så med her? Der skal man op over dem her. Og ud fra. Ja, okay. Sådan. Og... derop. Ja. Og... ja, okay, det her luft, det loft, det er sort. Jeg går ud fra, man skal gå ved det sorte. Ja. Det er det fucking fyrværkeri? Er det nytår? Næsten hoppe herfra, skal man ikke? Jo, jo, jo. Ja, og yes. Okay. Ja, så skal man vel... oh, fuck. Oh, shit. Okay, så her og der. Ja, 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 okay. I get it. I got this now. Okay, og der er nogle dæk. Man skal ramme lige på... fuck. Okay, jeg skal trykke den tilbage, for jeg tror den har holdt for langt. Det skulle jeg ikke. Jeg tror bare, jeg skal holde W'en. Prøv at næsten lande på den. Ja, okay. Prøv at prøve med det samme. Snemand! Ja, der kan jeg ikke lave en trap den her gang. Kan man tage flere? Det kan vi. Okay, så man skal vel... sådan her? Ja, okay. Okay, yes, yes, yes. I understand. En impuls, ja. Flere impuls, to impulses, yes. Ja, flere snemand. Okay, hvis man har et problem, så skal man gøre det i hjørnet. Prøv at, skal lige have lidt ekstra med, måske. Just in case. Ja, det er godt nemmere i hjørnet, faktisk. Jeg har ikke prøvet det andet, men altså. Det føles så mærkeligt, det gør sådan her. Ja. Ja. Det er vildt. Okay. Så skal jeg impulse derop. Okay. Ui, nu er lige ved fejl. Åh, shit, den fejlede jeg så gengæld. I can do this. Nej, det kan jeg ikke. Fuck. Og så lidt mindre fart på. Og så... det. Nej! Jeg går alt for langt hver gang. Og for helvede, hvad er det, jeg laver? Ja, okay. Perfekt. Så bare lige op. Yes. Oh shit. Nej. Og den dør man ikke af, eller hvad? Den skal man simpelthen hoppe på. Okay. Jeg troede lige... yes. Perfekt. Og der. Ja. Sådan en her. Okay. Hvad er det med det, der gør? Okay. Man kan ikke dø ved det her level, kan man? Kan man det? Nej, det må man næsten kunne. Oh shit. Kontroller. Ja. Okay. Så er der bort simpelthen. Dem er jeg ikke så god til, men så skal man vel. Og så her. Yeet. Okay, perfekt. Oh shit. Hvor? Hvad? Men. Nej, men. Det man her. Nå, det gør man ikke. Det er bare for, at den går igennem. Okay. Så man dør, hvis man rammer for tæt på den der. Og den skal man bare lige ned. Okay. Yes. Og her også. Det må vel næsten også bare være lige ned. Udefra. Ja, måske. Okay. Er der mere? Nej, sådan noget med traps, så skal man helt ud. Ja. Okay. Og ballers. Okay. Så jeg skal bare derover. Bare sige, jeg kommer til at dø. Nej, det gør jeg ikke. Okay, perfekt. Og sportpad. En jetpack og balloner. En ballon.
Okay. Så sådan der. Kæmpe yeet, okay. Og væk med ballonen, fik jeg snyde. Ja, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Kan jeg få en trap så? Det går ikke ud for. Oh shit. Hvad? Ah, okay, yes, okay. Okay, så man skal bruge noget for et andet level til at klare det næste level, okay. Lille ringe. Jeg er stadig speed. Speed, gå væk. Jeg kan ikke lige have speed, jeg kommer til at dykke med. Nej, okay, gør ikke. Så, væk med speed. Godt nok. Kanon. Og bang. Beat. Hvad er det der? Okay. Nå, det, nej, det er det sgu ikke. Meningen er med. Oh shit, okay, what? Kan man... Og så rammer man is der, okay. Nej, okay, det er jo blevet ramt. Yeet. Ja. Snemænd. How does this work? Det er sådan, man, kan man kaste dem på det mere? Det der er meningen, og så skal man... Sådan der. Jeg tror, det er det, der er meningen. Og de kommer lidt højere op, hvis de står på campfires. Okay, I get it. Yes, yes. Okay. 51, vi er en tredjedel. Nej, hvis jeg vil fail dem der, der var skræmt så præcist, så går det galt. Og her igen. Nej! jeg gætter et fail mindst 5 gange mere på den her, så er det kaldt. Fordi det her, det der. Det var en gang mere. Nej, det gør ingen forskel. Det var 2 mere. Nej, jeg hopper alt for tid. Det var 3, har jeg 2 gange tilbage? Hvor mange døde har jeg? 37. Okay, jeg indhentede det lidt. Efter det der trælse level, der dræbte mig hele tiden. Ja. Okay. Ja. Okay, det var nogle små hop. Jeg hoppede for langt, okay. Det vil give mest mening, tænker jeg. Ja. Da. Perfekt. Ballonger. Ballon. Hvorfor skal jeg med en ballon? Jeg skal derover. Okay, yes. Yes. Gaver. Hvad er det? Nå, det er en... Okay, så... Kan de ikke skyde mig igennem dem der? Joink. Hvad er det for noget blot noget, det her? Okay. Så jeg går ud fra, at bare der er en gave... skal en gave ind i alle de der. Hvorfor er det blot? Og sæt der sådan der. Ja. Du får skudt, hvor du skyder mig. Ballon har jeg stadigvæk. Er det snyd? okay. Ej, jeg tager den lige af. Bare lige for at se, at jeg skyder. Sådan. Ja. 2 flintnox. Okay. Det er dejligt, at der er 2. Og det faktisk er 2 spawner også. Fordi jeg prøvede map i år. Der skulle man sgu vente. Rattler. Så det er bare herude. Ja, ish, okay. Vent, hvad var det, jeg ramte? Nå, det var den der. Åh, jeg fik et chok. Sådan en her. Åh, shit, man får... Okay, ja, jeg har lige glemt, hvor effektivt det var. Okay, altså, det er meget forskelligt. Okay, fuck. Jeg sprang... Okay, ish, perfekt. Måske man ikke skal hoppe. I don't know. Nå, men altså, det som jeg var ved at sige, det var... at han bruger meget forskelligt. Det er ikke bare sådan et hop. Så er der noget med noget golfvogn, og noget med noget surfboard, og ballers, og grapplers, og alt muligt. Hvorfor gider det ikke virke? Jeg skal time dem, så jeg hopper præcis. Og der. Sådan der. Okay. Okay der. Yes. Yes. Okay. Ja, perfekt. Yes. 65. Så er der sådan nogle mærkelige nogle her. Nå, det er dem, der ikke giver noget fart på igen. Okay. Det virker lidt, hvordan fungerer det? Man skal bare lande helt ud, og så... Okay, yes, perfekt. Pistol, dem her. Og så skal man vel bare, skal vi nakke dem her også? Det får vi ikke noget af, ud over skjold. Eat. Hvad level er det her? Kan jeg se det?
66, og jeg har 41 døde. Det er jo ikke så galt, kan man sige. Run. Later zombies. Og de følger efter mig, fuck. Ej, hvad skal jeg her, hvad skal jeg her, hvad skal jeg her? Jeg skulle ikke der. Jeg ved ikke, jeg skal. Oh shit, og det kan ikke komme igennem den der. Okay. Er der en bounce? Nå, der er en der, jeg synes jeg kiggede op. Jeg synes ikke, jeg kunne se før. Okay, så skal jeg op i den der. Nå, man er helt op, så... Ja, ja, ja. Åh, oh, fuck, jo. Jeg tror måske, jeg hackede spillet, ja. Men hvordan fungerer... Jeg kan ikke gå derind, så dør jeg. Gør jeg ikke? Og den er gul. Hvad betyder den, der er gul? Nå, det finder vi ud af. Og den skader mig over tid. Okay, yes. Dø, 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 dø. Jeg gjorde det rigtigt, okay. Jeg har ikke... Ja, okay, jeg har nok også set de der, nogle områder før, men jeg har aldrig lagt mærke til, at det er gult. Okay. Så er det svært. Kæmpe yeet. Det er lige mig, det her. Whee! Okay. Man egentlig ikke snyde så bare videre, hvis man har lyst til det. Nå. Her kan man så lige kigge op på loftet igen. Ja. Follow the sky. Man dør der. Okay, jeg skal bare lige teste. Man skal gå der, hvor der ikke er noget. Det giver god mening. Jeg skulle tage stille og roligt her. Helt ud her. Helt ud her. Helt ud her. Eat. Så er der chili. Som er meget sjældent i det normale spil af en eller anden grund. Jeg synes aldrig, man finder dem. Eat. Eat. Okay, shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Og det er bare normalt trapshallen. Okay. Der kunne man faktisk have snydt. Man ville. Sådan er jeg ikke. Men de er lavet sådan, at man ikke skal bait den så mange gange. Okay, perfekt. Der er ikke den der på ekstra på væggen, så man både skal til at bait alle hjørnerne to gange. Det er det der lidt bøvlet for folk. Det har jeg så vendt mig til nu, så det vil ikke gjort mig noget, men... Okay, hernede. Grenade launcher. Ja, så bare. Så går ud fra, at det der felt går væk. Ah, okay. Smart. 79. Hvad? Okay. Nej. Så de kunne ramme, det kunne være lækkert. Nej. Yes. Okay, det gav ikke meget mening. Perfekt. Så skal man over her, eller hvad? Okay. Yes, okay. Og op. Så skal man op her, og så... Så skal jeg ikke dø. Yes. Kan man bait traps med dem her? Eller man gør sådan der. Yes, okay. Perfekt. Impuls. Hvorfor er der sådan en... Det er ikke meningen, man skal lande på dem, der er det. Åh, oh, fuck. Okay, jeg fik den alligevel. Ja. Porter Forts. On trap. Og væk. Og bait den igen. Perfekt. Altså, det er lidt mere death run, den anden var, fordi at man... Det der kan man dø. Okay. Her skal du så hoppe imellem den. Skal jeg gætte på, at der skal være en der, så? Det. Yes, okay. 88. Og der er folk derinde, okay. Hej! Jeg vil lige bede herovre til den. Nå, vent lidt. Og der er flere her. Så der er en derinde også. Jeg har 4. Okay, så der er en der, og der er en der. Og er der en derovre? Det er der. Hvor den sidste sådan. Han er herinde til højre. Det er skyde de her wallhacks, synes jeg. At de bare kan se ind igennem væggen og begynde at skyde. Det er lidt voldsomt. En trap her også. Og derned. Gået fra. Og der er en tomat. Okay, yes. Og så skal jeg... Ikke der, jeg skal videre. Okay, yes. Perfekt. Down, down, down.
Is med is. Nej, nej. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Og ja. Nu er det ikke måske. Ja. Så det er jo rigtig hyggeligt. For det var en langsom død, det her. Det er forfærdeligt. Og loftet væk. Pas på. Ja. Åh, oh, shit. Skal måske lige isen væk. Eller hvad? Man kan ikke dø her, tror jeg. Ja. Det er lige mig, det her. Der skal man bare være heldig at ramme, eller hvad? Og yeet. Åh, oh, shit. Åh, oh, shit. Okay. Den, yes. Perfekt. Og igen. Nej. Og nej. Og, ja, bare gør det. Træk. Et eller andet. Gør det. Det er vent. Okay, der er en trap derinde. Okay, så det er ikke bare det samme level, så jeg skal simpelthen passe på, når jeg lander der. Yes. Nej. Nå, men vi ses vel bare, når jeg engang rammer herop. Jo. Jamen, jeg sagde. Nej. Jeg har da set trapsene. Oh my god. Så det må man... Okay, der skal man virkelig være forsigtig. Okay. First try. Kæmpe is. I gik af der af en eller anden grund. Ingen idé for. Okay, så her skal man... Nej, ikke sådan. Kom nu, spawn. Spawn, spawn, spawn. Tak. Så... Okay, yes. Er der nu flere af de her hop? Eller skal man bare op? Man skal bare op, tror jeg. Is, gå væk. Is. Jeg prøver med is. Hvad kan det gå galt? Der var et launchpad mere, okay. Spawn protection, kæmpe is. Oh fuck, nej, jeg fik ikke checkpoint. Jeg fik ikke det checkpoint. det her skader mig, okay. Og en her. Og Kraus. Og jeg tror også, spawn protection hjælper en del der. Og... Eat. Ja, impuls. Sådan en der. Så skal vi herover. Og yes. Og herover. Og her. Ja, og trap. Så man ikke behøver bait. Nå, over 100 nu. Det har jeg ikke engang mærke til. Så mange er vi ikke så mange. Og... Yes. Mange døde har jeg. 53. Det er faktisk... 54. Det er faktisk... det er godkendt. Den der var ikke godkendt. Men det andet, det er fint. Så her skal man måske lige hoppe lidt. Sådan. Der. Yes. Og man får is. Okay. Og... Wow. Og sige hej til... Nej. Okay. Sådan. What? Hey, nej. Åh, skal jeg nok dreje mig lidt mere. Og så drej mig. Yes, perfekt. Ja, så er der noget lille traptunnel her. Is går væk. Wingardium Leviosa, is går væk. Kan man B-hop der væk? Nej, det kan man ikke. Jeg bliver bare ved med B-hop. Okay, der var også en guld, okay. Og her. Og noget på guld også, eller hvad? Nej. Der er en lille pause, faktisk. Var det en på gulvet der, mon? I don't know. Hvad skal jeg her? Off! Ja, der er traps. Perfekt. Så jeg skal bare være lige her. Og her. Ja, er der en trap heroppe? Nej. Jeg skal bare lande lige der og herind. Yes. Så er der sådan nogle afspæringer, som jeg ikke kan finde ud af at hoppe på. Nej! Okay. Yes. Og her. Og så er der langt hop mere. Ja, perfekt. Hej. Så jeg skal bait den her gå ud fra. Og så... en gang til. Okay, og så skal jeg lande. Nej. Nej, for... Jeg skal gøre sådan her. Og hopper. Ja, okay, på den måde. Okay, dejligt nok, jeg ikke fik en død på noget af det der. Hvad var meningen med det? Okay, så er der sådan en ring her, som man skal ned igen. Som. Yes, jeg er i live. Jeg ved ikke hvordan, men
Okay, what? Det har jeg ikke lige prøvet før, det her. Og stille og roligt, ja. Slide hypers, wee! Okay. Hop up and away, og den her vej. Oh shit, man skal derover. Oh yeet. Og så er der våben her, ja. Er ikke, oh shit. Er det ikke bare meget bedre med en crossbow, umiddelbart, men nej, det skader selvfølgelig ikke på de der. Det er sgu da rigtigt. Ja, chill out, venner. Chill. Bam, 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 bam. Oh shit, shit. Og han er faktisk ret hurtig. No, don't do. Åh, han skader meget. Okay, ja. Stille og roligt, ven. Jeg gør der ingenting. Jeg bare have dig væk. Det skal jeg selvfølgelig ikke få en crossbow her. For den skader en på bygninger. Så det må den her. Jeg kan bare pikke af den. Åh, det er bedre. Down, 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 down. Meget hurtigere. Ja. Okay. Med bait traps. This, man kan jo godt bare sådan her, kan man ikke? Jo. Yes. Og så skal jeg derover med en baller. Kan man ikke bare? Jeg kommer til at nakke mig selv, så jeg kan bedre ligge også sådan her. Jo, meget bedre. Så skal man gøre det sammen. Okay, den er så ikke så svært. Der skal man bare lige boost i her tilløb, og så lige booste. Ja, perfekt. Ej, en kanon. De er så svære at dreje dem her, det er helt vildt. Her. Ja. Og vi skyder bare. Så må vi se. Det er rigtigt. Yes. Og landene sikkert. Perfekt. Impuls igen. Over på... Oh shit. Nej, vent lidt. Får jeg ikke den der impuls igen? Åh, det gør jeg. Okay, perfekt. Jeg er alligevel lidt bange. Åh, yeet. Så er der impuls og balloner. Han kan godt lide at bruge balloner. Åh, yeet. Perfekt. Og mere bort. Kan man. Åh, okay. Okay, på den måde. Man. Nej. Åh, jeg fik chok. Så er der simpelthen nogen, der nakker mig deroppe også. Perfekt. Åh, shit, jeg ramte ikke checkpointet. Men jeg klarede næste level. Perfekt. De her. Ja. Og, hvad skal jeg med den her? Ja. Okay. Den skulle jeg nok have forudset. Men det gjorde jeg ikke. Jeg siger det ude. 62. Ej, jeg gør det under det der, I ville. Så det er altså noget. Okay. Oh shit. Okay. Ej, fuck. Oh shit, det bobbede det der. Ja. Hvad er meningen her? Kan man... Bete. Tak. Ja. Yeah. Wee. Perfekt. Hvor skal jeg hen? Herover. Nej, Hej. Og så skal jeg herover. Nej, det skal jeg ikke. Jeg er virkelig forvirret nu. Jamen. Når man skal derind. Wow. Så det er bare snyderi, at man skal faktisk... Der er også en trap der. Okay, tak. Går den ikke af her i noget? Nej, det gør den ikke. Okay. Der var gået af. Den har jeg ikke set, så jeg fik chok. Ja, stænk dem lidt. De havde ikke mod liv. Fuck, jeg fik chok. Okay, okay, life. Yes. Okay. Jeg forstår ikke, hvordan jeg ikke døde af det der. Hvad fanden er det her? Ja, ja. Yep, okay. Ja. Ikke se, hvor den går af, jo. Det er bare gæt. Jo, det er. Ja. Kom den her vej. Ja, flash traps. Jeg kan ikke se noget. Ja, okay, den var der. Okay. Sådan nogle der, de forvirrer mig så forfærdeligt meget. Helikopter. Ej, så kan man se hele mappet. Nice.
Den her måske. Ej, for... Jeg skal lige huske at hoppe. Nej, det er typisk sådan nogle af de her, som er det mest simple af det hele. Det er sådan nogle, jeg bare fejler gang på gang. Nu tager vi altså lige stille og roligt. Ja, perfekt. Speed. Wow. Oh shit. Oh yeet. Okay, perfekt. Og så skal jeg... til den her. Jeg skal nok have den længere hen, faktisk. Den ligner jo tættere på, end den egentlig var. Og yeet. Og... Okay, det er ikke ret nemt det her, eller hvad? Nej, jeg skulle ikke booste endnu. Hvad er det, jeg laver? Helt op den her gang. Perfekt. Yeet. Okay. Og... Bede. Og hop. Oh, what? Åh, oh, okay. Jeg mister liv. Jeg mister liv. Videre hurtigt. Okay. Det havde jeg ikke set komme. Og løbe. Og... Åh, shit. Jeg kan lige nå det. Hvem levels tilbage? En jetpack. Og der er også... Oh shit. Okay, yes. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Og op. Kan man nå så højt med jetpack? Det er faktisk ret højt. Kan man det? Det kan man godt. Okay. Yes, yes. Grappler. Så man skal komme ned og sådan noget og redde sig. Oh shit, shit. Nej! Så tænker I nok, hvorfor har du 5 grapplers? Og det er fordi, jeg skulle stå FK, fordi at min hund den skulle ud og gå, så den blev med at gø i baggrunden. Og det gad jeg ikke lige her på video. Så, nu er jeg klar igen. Nej, der var ikke noget ramme. Okay, så 5 grapplers, det hjælper ikke nogen ting. Ja, nej, der skal lige vente lidt. Oh shit, nej. Ah, dommer. Nu siger jeg det igen. Det her det er sådan en level, det burde være ret nemt. Det er det bare ikke for mig. Yes, perfekt. Okay. Så is. Jeg skal huske at hoppe. Ja, nogle gange. Ja, okay. Go down. For the whole final level. Okay. Så det er det sidste level. 150. Oh shit, boss fight. Jeg skal have ammunition. Okay. Okay, så ham der tomato hoved der på alle, ikke alle maps, der har været på på baner og så videre. Han dealer mig damage. Så jeg skal måske lige have et par slurps med. Og zombie jeg skal mod, så skal jeg nok ikke have en. Har en bue, for jeg kan ramme del med, og den her. Jeg tror, jeg er klar til at fighte. Så jeg skal bare... Okay, så... Ja, okay, så mister man bare liv. Så jeg skal nok have mere at gå ud fra. Og alt det mere. Okay, lige gå sammen, så jeg kan ramme jer flere gange. Tak. Lige der. Yes, perfekt. Og... Jeg ved ikke, om det er det vejen til at gøre det. Ja, ingen idé. Okay, de skader meget. Åh, oh, shit. C4. Det er også de gyldne. Åh, oh, shit. Hvor man skulle bruge impulsgranater, så man lige kunne komme væk fra dem også. Ah, okay. Jeg når for mere liv fra dem, end de når skade mig ned. Det er fint. Der. Åh, oh, dø. Hvor meget liv har ham, det kan man ikke se. Åh, oh, shit. Okay. Ah! Jeg har slet ikke savnet zombier, det kan jeg godt fortælle jer. Bam, badam, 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 badam. Ja, boom, det er nok klart, oh shit. Lad vende lidt, vende lidt. De fire, de gør det god skade på bygninger. Gælder det også for ham her? Og yeet. Ah, det tror jeg, det gør lidt på ham. Oh shit. Okay, oh shit. Jeg har mistet mig. Oh fuck, helt jeg har mig sådan med boom. Fordi jeg er en
kæmpe bot. Åh, sløb. Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Rickworth. Fik jeg den? Jeg fik den ikke drukket. Jeg dør. Åh, shit, jeg dør. Ej, jeg er en mere af dem her. Her. Jeg rammer mig. Nej! Jeg rammer mig selv. Jeg rammer på mig selv med en bue. Oh my god. Ja, yes. I er søde og venlige. Så længe I ikke er i det normale spil, så jeg er glad. Dø. Jeg skal måske have taget et eller andet af og spamme på den her med os. Læse piger selvfølgelig. Åh, det har jeg glemt. Dø. Ja, han er død. Han er nød. Dø. Lad nu være. Don't do it. Dø. Tak. Jeg tror, jeg er færdig med mappet. Kan de... Hallo. Jeg er færdig. Okay, den gad ikke lige nu. Jeg er færdig. I skal ikke gøre mig fortræd. Venner. Nej. Se, der er fyrkeri. I ødelægger min afslutning. Nu er jeg lige så stolt over mig selv. Og så skal de lade være. Nej, jeg rammer mig selv. Åh, shit. Jeg skal måske lige drikke min sløb. Nej. Ikke rammer mere. Don't do it. Han er død. Okay, perfekt. Og dig også. Dø. Yes. Kæmpe yield. Så er jeg... Nå, jeg er død. Jeg fik chok. Nu er død. We are alive. Hvad er der i lamaen til mig? Bang. Ui, her. Der er en masse hyggelige ting. Masser af alt muligt godt. Hvad er der her i? Okay. Bare hvis jeg lige skulle have lidt mere liv. Yes. Nå. Det var jo meget godt map det her. Det er faktisk en af de bedre af de der... Sådan med mange levels, jeg har prøvet. Fordi... At det er sådan meget... Der er mange forskellige levels. Det er ikke sådan der, hvor der er så mange af det samme lige træk. Jeg ved ikke, om I kan høre, hvad jeg siger. Fordi det larmer virkelig meget det her. Så vi åbner lige den her store kiste. Der er også i dag. Og så går vi herop. Men mere slide. Det er sådan en map, der var ikke så meget af de samme ting altid, så meget forskelligt, og det kan jeg godt lide. Det var lidt anderledes. Ja. Men hvis du kunne lide den her video, så må du gerne smide videoen et like og abonnere, hvis du gør det. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!